Søren og sin kaffe. Jeg vil gerne byde jer alle sammen velkommen til den sidste i rækken af fælles forelæsninger her på Instituttet på Psykologi og Uddannelsesforskning. Vores fælles forelæsninger er jo sådan en, det er nu andet, tredje år i virkeligheden, vi har, eller tredje semester, vi har etableret sådan en forelæsningsrække, hvor forskellige kolleger præsenterer deres arbejde, og måske især ting, som kan gå lidt på tværs af forskningsinteresser i huset generelt. Og Sørens oplæg her, det er i virkeligheden, vi er alle som studieledere blevet bedt om at, sådan at kunne pege på nogle emneområder eller nogle bestemte mennesker, så vi godt kunne tænke os at holde en forelæsning. Jeg præsenterede de studerende her i studienævnen på pædagogik og uddannelsesstudier for det forslag, at de skulle prøve at hjælpe os med at komme op med et tema eller nogle mennesker, de godt kunne tænke sig at høre lidt fra her på instituttet. Nu kan jeg se, at der ikke rigtig er nogen studerende, men ikke desto mindre, så var det første, de studerende kunne komme i tanke om, der var rigtig vigtigt at tage fat i, det var det her med gruppearbejdet og gruppeeksamen og hvad sker der egentlig med det, og der er mange, der er forholdsvis nervøse eller måske sådan en lille smule spændte på, hvad der skal ske nu her, hvor gruppeeksamen er obligatorisk. Man er blevet ramt af den her med, at nu skal de gå i gruppe og har brug for, på trods af, at de har været rukker i mange år i virkeligheden, at få sådan et indblik i, hvad er det egentlig, vi tænker med det? Altså, hvad er det nu egentlig, der er så skide fedt? De kan godt mærke det måske, men hvad er det nu, den teoretiske baggrund eller historien bag det at arbejde i grupper og arbejde med gruppeeksamen osv. Og så var det jo faktisk ret oplagt at spørge Søren Dupont, som er vores leder af Uniped, om at komme og holde et oplæg om lige præcis det. Det er jo nok også noget af det, I bruger mest tid på i Uniped lige i øjeblikket, eller har I i hvert fald kurser på som varmt rød, det der handler om gruppeeksamen og gruppeprojektarbejde. Ja, så jeg vil byde Søren velkommen. Glæder mig til at høre, hvad du har at sige. Tusind tak for det. Jeg vil selvfølgelig også sige velkommen, og så tror jeg, jeg vil sige, ligesom John Lennon sagde engang, at dem på de bageste rækker, de kan jo klaske hænderne sammen og råbe juhu, jubi, hvis de synes. Dem på de forreste, de kan rasle med guldet og juvelerne. Jeg skal sige noget om projektarbejde, kompetencer og gruppeeksamen på RUC. Og jeg må indrømme, jeg har faktisk mest i min forberedelse tænkt på de studerende. Så det er lidt ærgerligt, der ikke er nogen, men til gengæld er det jo godt, der er nogle kolleger. Og det er også rigtigt, hvad der bliver sagt her indledningsvis, Camilla, at de kurser, vi har omkring eksamen og vejlederen som eksaminator i efteruddannelsesenheden Uniped, Lix og AIT, som vi hedder, de går som forholdsvis varmt brød. De har også været udbudt til alle vejledere, undervisere, vippere på RUC. Der kom ingen, men det var fordi, og det var en 5-6 gange, Arno blandt andet var involveret i det, jeg var involveret i det. Vi udbød det, og der kom stort set ikke nogen. Men da det så kom lidt tættere på, så begyndte folk sådan set at møde op til det, og det gør de så også nu i rigtig stort omfang på de kurser, som vi har. Jeg skal også sige noget om gruppearbejdsbetydninger. Jeg skal sige noget omkring revitalisering af gruppeprojekter og gruppeeksamen på RUC. Nu har jeg lavet to dagsordner. Den ene var mange studerende, den anden var ingen studerende. Så nu tager jeg lige den, hvor der ikke er så mange studerende til stede. Jeg havde nemlig tænkt mig at starte med noget hurtigskrivning og sådan noget, men det dropper jeg, tror jeg. Jeg vil sige noget om en lille smule om pædagogik og projekt. Jeg vil give et eksempel på, hvordan man har revitaliseret projektarbejdet på RUC. Et eksempel, som er samlet i en betegnelse, der går under antologiprojektet.
Jeg vil sige måske en lille smule om kompetencer, og så vil jeg sige noget om gruppeeksamen til sidst. Så tror jeg nogenlunde, at jeg svarer på det opdrag, som er mig givet. Men om pædagogik og projekt, det er det første. Og der vil jeg godt sige noget om rammerne eller baggrunden, som jeg ser den, og som vi også underviser i Uniped, når vi underviser der, for RUC. Hvordan er de egentlig? Hvordan ser de ud? Hvordan er de udstukket? Og det her er selvfølgelig kun noget af det. Men det, jeg synes er vigtigt at hæfte sig i, det er sådan set midtercentreringen her. Fordi der står studentergruppen, og der står projektgruppen. Og det, der adskiller sig, hvor RUC markant adskiller sig fra andre universiteter, det er måden, hvorpå vi sætter studenten i centrum. Alle studerende i dag med respekt for sig selv sætter selvfølgelig studenten i centrum. Det arbejdes der intenst med. Men det er oftest den enkelte student. Og det, som vi arbejder meget med på RUC, det er at sætte studentergruppen i centrum og opprioritere projektarbejdet. 50% af de studerendes tid er bundet i projektarbejdets form. Alt det her udenom er egentlig det, som danner rammerne, noget af rammerne omkring læringsprocesserne på RUC. Det kan være, at det er vejledning, møder med vejlederen, det er undervisning i projektgruppen, fællesundervisning, det er midtvejsevaluering, kontakt til sekretærer osv. osv. Det synes jeg nogenlunde er de rammer, vi tilbyder de studerende for læring. Og hvis jeg så skal kaste mig ud i sådan et lille vågestykke, en overordnet definition på læring, det kan jo godt være farligt. Jeg ser i udgangspunktet læring som værende grundlæggende social. Og det hænger selvfølgelig sammen med, at vi netop organiserer læreprocesser på den måde, som vi gør. Der er mere end én person involveret i det. Det er også i projektarbejdets form en social proces, som selvfølgelig er forankret i den enkelte. Men det giver os en masse udfordringer i de relationer, der er mellem den enkelte og så det fællesskab, som projektgrupperne jo udgør. Læring bygger selvfølgelig på den tradition og den viden, der foreligger i udgangspunktet for læreprocesser. Læring er altid situeret i specifikke situationer. Læring indgår altid i en konkret kontekst, men den indgår også i rammerne for den kontekst. Og hvis man kigger på udviklingen på RUC gennem de seneste år, så er der masser af elementer i de rammer, der ligger omkring læringen, som jo har ændret sig. For eksempel, at man fjernede gruppeeksamen i 2006, tror jeg det var, eller 7, og nu genindfører den. Det er jo politiske beslutninger, som er rammesættende for meget af det, vi laver, og det er selvfølgelig klart, at i de processer er læringen og det, som de studerende arbejder med i den forbindelse, også indbygget. Så er læring altid en distribuering mellem personer. Viden er fordelt mellem mennesker. Det interessante i den måde, som jeg i hvert fald arbejder på, når jeg arbejder lidt mere idehistorisk, kan man sige, det er, at mennesket egentlig ikke er noget i sig selv, men kun er noget sammen med, gennem og udviklende med andre. Og det gælder også, når man lærer noget, og det gælder også i den form, som læringen udvikles på RUC. Der vil den oftest være en distribuering mellem de personer, som arbejder med læring, og det kan så være vejlederen, eller det kan være de enkelte studerende i grupperne. Så det er både forankret i den enkelte, det foregår mellem mennesker, og det foregår også mellem mennesker og omgivelser. Og så er det selvfølgelig medieret gennem de redskaber og ressourcer, som der nu engang er til rådighed. Det her er ikke en definition, kan man sige, på læring, men det er et syn på læring, og det er den måde, som jeg selv tænker på og arbejder på, når jeg forsøger på det. Her for nylig læste jeg... Jeg læste den ikke første gang, det var faktisk en genlæsning. Det er en meget gammel bog, som er skrevet af Paulo Freire, og som hedder De undertryktes pædagogik. Det er, gik det op for mig, en fantastisk bog.
Den er skrevet i 1968, men den bygger jo på en række processer, hvor Paulo Freire arbejder i Sydamerika, i Brasilien med analfabetisme, og forsøger, og med succes forsøger at lære indianere og andre godtfolk, voksne mennesker, der ikke kan læse og skrive, og lære dem det at læse og skrive. Han arbejder med et begreb, som han kalder sparekassepædagogik. Det er sidenhen af andre blevet iscenesat omkring et begreb, som hedder tankpasserpædagogik. Det vil jeg ikke komme så meget ind på, men jeg vil understrege, at Freire er meget tidligt ude med de tanker, som vi i nogle sammenhænge også har gjort os på RUC. Han siger inden for sparekassepædagogikken, det er sådan noget, man sætter ind til andre, kan man sige. Lærerens opgave, og det siger han helt eksplicit i De undertryktes pædagogik, det er at fylde eleverne med indhold. Han siger, at eleverne er eller omskabes til tomme beholdere. Det der, det har man altså også kaldt tankpasserpædagogik, for det handler om, så kan man jo bare give sig til at fylde på, så lykkes det hele nok. Læreren ved alt, eleverne ved ingenting, siger han. Læreren tænker, og eleven bliver der tænkt for. Læreren taler, og eleverne lytter ydmygt. Læringssubjekt er læreren. Eleverne er objektgjort. Læreren handler, og eleverne handler gennem læreren. Det tænkte jeg egentlig, det var sgu da meget godt set i 1968. Og hvis man ellers kan se bort fra den der lidt revolutionære romantik, der selvfølgelig er i den tænkning, som, og af gode grunde, vil jeg sige, som Paulo Freire repræsenterer, så synes jeg egentlig, man har et kontrasterende punkt her i forhold til det, som vi går og gør på RUC. For det er jo ikke det der, vi vil. En, der går forud, og som jeg er ret vild med, går forud for Paulo Freire, det er John Dewey. Han har stort set også sagt det hele, synes jeg, nogle gange i hvert fald, bare noget før. Fordi Dewey, han lever fra 1859 til 1952. Han bliver næsten 100 år. Den første rektor, vi havde på RUC, som var en valgt rektor på RUC, og som hed Thomas Webb, han blev egentlig bare kaldt Tom Webb, han blev også næsten 100 år. Og han var, der kan I bare se, hvad der kommer ud af at arbejde med en interesse for projektpædagogik. Man bliver helt gammel. Jeg har noget glæde til. Men John Dewey, han... Eller rettere, Tom Webb, han mødte faktisk John Dewey. Han ikke bare mødte ham, han var elev af ham. Og så synes man, det var fornuftigt at sætte sådan en mand i spidsen for RUC. Det gjorde man så. Han blev importeret fra USA og slog sig så ned her. Men John Dewey, som jo var hans mester, han sagde, jeg tror ikke, der er noget i den progressive opdragelsesfilosofi, og det er blandt andet projektarbejdet, der er rigtigere end det, at den understreger betydningen af, at den, der skal lære at deltage i de mål, som styrer hans virksomhed under læreprocessens forløb. Det er centralt her, at den lærende har indflydelse på sin egen situation. Det er centralt, at den lærende handler. Og så når man tilføjer, at for John Dewey var det altså også vigtigt, at der var demokratiske processer indforskrevet i alt det her omkring læring. Det var det også for Paulo Freire. Så er man da næsten ved at være der. Han har jo også gjort sig til talsmand for det der, der hedder learning by doing. Ofte er det noget, vi siger. Det står her på side 201 i Demokrati og Uddannelse. Erkendelse af et naturligt udviklingsforløb opstår altid i forbindelse med situationer, der involverer en learning by doing, men lærer ved at gøre. Paulo Freire har også sagt, hvis det er sandt, at tanker kun har mening, når de udvikles gennem handlinger, hvorved verden ændres, bliver elevernes underordning under læreren umulig. Det kan man diskutere. Selvfølgelig er der alle mulige magtrelationer indbygget i projektpædagogikken også, men alligevel er det et udsagn, der bærer en vis kraft til et opgør med det, man kunne sige er sparekassepædagogik eller tankkassepædagogik.
Dewey har skrevet en fremragende artikel, som hedder, hvordan man kommer væk fra pædagogisk forvirring. Den fylder en 7-8 sider, og den er i den her bog omkring tekster om voksenlæring. Jeg anbefaler, når jeg har med studerende at gøre, og egentlig også når jeg har med mine kolleger at gøre, at man læser den tekst. Den er fra 1931, altså endnu ældre end teksterne af Paulo Freire, men der arbejder han med projektarbejde og siger, at det er muligt at finde problemer og projekter, der har tilstrækkelig vide tidsrammer til, at de kan rejse nye spørgsmål, sætte gang i nye relevante aktiviteter og skabe behov for ny viden. Det er interessant, at han sætter nogle tidshorisonter på, men det, der kan, og det, jeg synes er vigtigt i forhold til projektarbejdet på RUC, det er jo netop, at jeg vil ikke sige, at vi har god tid til det. Og jeg vil også godt gøre mig til talsmand for, at man egentlig burde udvide tidsrammerne for nogle af projekterne på RUC, sådan at det ikke kun var halvårlige, men etårige. Men det, som han siger her, det er, at hvis der er tid nok, så kan man sagtens rejse nye spørgsmål. Så kan man sagtens få gang i relevante aktiviteter og skabe behov for ny viden. Og det er jo egentlig udgangspunktet for videnskab. Videnskab handler om produktion af ny viden. Og Dewey insisterer på, og vi gør det samme på RUC, tror jeg nok, at den form for ny viden, vi gerne vil etablere, den har udgangspunkt i de mennesker, som den ny viden nu engang handler om, og som arbejder med det. Og det vil så her sige de studerende og vejlederne. Han siger også i samme tekst, at resultatet af en fortsat voksende intellektuel integration, det er et af resultaterne af projektarbejdet. Der foregår en tilegnelse, men den er ivrig og engageret, ikke modstræbende og påtvunget. Inden for de grænser, der sættes af kapacitet og erfaring, er denne form for søgen og anvendelse for tilegnelse og organisering det, der udgør læringsproces overalt og i en hvilken som helst alder. Dewey, han var en del af den amerikanske pragmatiske filosofi, og det, man skal hæfte sig ved her, det er, at han insisterer på, at læring handler om noget, der orienterer sig mod vækst. Vi skal gerne blive klogere, for eksempel. Et væsentligt resultat, og den er interessant, den her, fordi, altså, tænk på, den er fra 31, at være involveret i et projekt er, at den lærende ikke kun er intellektuelt aktiv, men også udadvendt aktiv. Hun involverer sig, hun konstruerer sig, hun udtrykker sig på nye måder. Det, der er interessant ved den her formulering fra 31, det er, at John Dewey, han smider læring direkte ned i den enkelte person. Det er der, læring foregår sammen med andre. Og det skal jeg jo lige have med. En anden af mine koryfærer, det er Merleau-Ponty. Han siger i en meget interessant tekst, der egentlig mest handler om æstetik. Han hedder Maleren og filosofen. Det er der, han reflekterer over, hvordan høvlen det lige kan være, når nu, at man med et kamera fotograferer en pensels bevægelser, når maleren arbejder, og man sætter det ned i slow motion, så er det ikke bare sådan, at der males. Nej, det ser ud som om penslen, den tænker. Den søger. Den er interesseret i læret. Den vil læret. Nå, men der siger han også noget andet omkring den enkelte og den anden. Han siger nemlig, de andre er ikke kun mine artsfæller, sådan som zoologien påstår det. Men det er dem, som omgås mig, og som jeg færdes med. Det er dem, med hvem jeg har fællesbo i tilværelsen nu, hvor jeg er nærværende. Og så tror jeg, at jeg er ved at have sagt det, jeg vil om grundlaget for projektpædagogikken på RUC. Fordi helt grundlæggende er det de her ting, vi er ude i, og som vi også gerne skal leve op til, når vi arbejder med de studerende. For eksempel, at vi er nærværende, at vi er til stede, at vi er engageret i det, der foregår. Men at vi også kun kan være det sammen med andre. Nu er jeg ikke her, altså man kan sige, det er ikke interessant at være alene, det er kun interessant at være sammen med andre. Så kan man altid sætte sig ned og tænke sig om, når man er alene. Det er noget andet. Det var det, jeg ville sige om projekter og projektarbejde.
Og så tror jeg, at jeg vil give et eksempel på, hvordan man kan revitalisere selve projektarbejdet. Jeg vil godt høre, om der er nogle spørgsmål til det første her, jeg har sagt. Det klassiske spørgsmål. Lægger du din powerpoints ud? Ja, ja. Det kan vi godt gøre. Men jeg gør det aldrig før. Ej, men man sidder jo altid og knokler med det lige til sidst. Jeg har to spørgsmål, men hvad skal vi vente? Det kan vi også godt. Det er helt fint. Det gør vi. Har du planlagt lidt tid, og vi kan diskutere? Det tror jeg nok. Jeg tror, der bliver lidt tid. Jeg har det også sådan, at noget af det kan jeg godt hoppe over, hvis det er. Der ikke lige bliver tid. Så gør jeg det. Skal jeg spørge? Okay, jeg har to spørgsmål. Ja. Den første er, din altså, hvad er afgørende for projektarbejde? Jeg vil sige, selvfølgelig er de studerende subjekt- og læringsprocesser. Og det afgørende for projektarbejde, vil jeg sige, er, at de subjekter af læringsprocesser kan bestemme om deres læringsproblemer med problemformulering. Det vil jeg sige, er det afgørende. Ja, ja. Så det er mit spørgsmål. Hvad vil du sige til det? Jamen, det vil jeg være helt enig i. Okay. Og der er ikke noget som helst til hinder for, at jeg kan være det, ud fra det, jeg har sagt. Fordi det, jeg sagde, det var, at det her var nogle overordnede betragtninger på, hvad projektarbejdet egentlig grundlæggende, og det her så mest filosofi og idéhistorie, bygger på. Det er klart, i det øjeblik, man anerkender mødet med andre mennesker som næsten et ontologisk udgangspunkt for det overhovedet at være til stede i verden, så anerkender man også som næste skridt, hvis man bevæger sig ind i projektarbejdet, at den lærende er en del af de processer, som den lærende selvfølgelig indgår i og er med til at formulere indholdet i. Det var også det, der lå i det John Dewey-citat, hvor der blev sagt noget omkring mål. Okay. Så det er jeg helt enig i. Okay, men så har jeg tre spørgsmål. Det næste vil være... Jeg tænkte nok, det udvikler sig jo. Det meget spændende, synes jeg, er... Jeg synes, det var ideen fra Rup for 40 år. Og det interessante er, hvad du siger, at Freie og alle de andre med en emancipatorisk pædagogik har ikke forstået det. Så hvad var argumenter for Rup lige præcis at lave den skridt? Det er min anden spørgsmål. Min tredje er din rolle, hvor du har allerede sagt noget. Hvad er opgave af underviser til hjælpstuderende? Du siger, jeg kan godt lide, hvis du siger nærværende, men at sige mere om det, hvad er så en anden opgave i forhold til den klassiske tænkning om læring. Men hvad er præcis der vores opgave? Og så vil min sidste spørgsmål være, forhold af eksamen til din rolle vi... En gang til. Min sidste spørgsmål, hvis du er færdig, vil være, din rolle af eksamen, så til lige præcis den slags læringsprocesser. Ødelægger det det, eller hvordan forhindrer det, og hvilke strategier har vi at agere med den problematik? Ja, altså det er jo ikke spørgsmål sådan i småtingsafdelingen. Og jeg vil faktisk tillade mig at bruge det der sædvanlige trick, som vi også ofte bruger i vores undervisning. Det vender jeg tilbage til. Fordi hvis jeg begynder at svare på den, bliver det ret så omfattende. Og noget af det, som du nævner, for eksempel, hvor er udgangspunktet for RUC? Fordi det var jo ikke Paulo Freire. Udgangspunktet var i meget stort omfang John Dewey. Så ved jeg godt, at de fleste af mine kolleger vil sige, at det var måske nok mere Oscar Necht. Men alt det, som bliver indført på RUC i udgangspunktet, tror jeg, bundet op på den måde, som Thomas Webb tænker på, med inddragelse også af Oscar Necht, det kommer fra de refleksioner, der ligger blandt andet i den pragmatiske amerikanske filosofi, repræsenteret ved Dewey, og meget af det, han har sagt omkring også demokrati og uddannelse, fordi det demokratiske spillede da en stor rolle i udgangspunktet for RUC. Man ville jo tage de studerende alvorligt. Man ville lade dem selv være medbestemmende over de processer, som de nu engang indgik i. Og så hæftede man selvfølgelig også Oscar Necht på det fra den kritiske teori eller fra Frankfurterskolen. Hannoverskolen hed han nu, men han var meget tæt på Frankfurterskolen. Og de elementer, som han hævde ud, også nogle andre steder, ligesom Paulo Freire i øvrigt, der var erfaringer, han havde gjort sig med indianere. Udgangspunktet for Oscar Necht var det, han lavede i fagbevægelsen helt tilbage i 60'erne, altså på samme tid,
som Oscar Necht egentlig arbejder med indianere i Sydamerika. Så jeg vil sige, at det der konglomerat, og jeg tror, Necht har læst Freja, det er jeg fuldstændig sikker på, det konglomerat af Oscar Necht og Paulo Freire, og så selvfølgelig projektpædagogikken og dens udvikling, også inden for den danske tradition, har været det, der har dannet RUC i udgangspunktet. Hvis man ser det fra den progressive tænknings synsvinkel på RUC, man kunne også vælge at se det fra uddannelsesplanlægger eller politikers synspunkter, så er det nogle andre ting, der kommer frem. Men hvis man ser det fra det der synspunkt, som jeg nævnte før, altså den kritiske pædagogiks synspunkt, kunne man godt tillade sig at sige, så tror jeg, det er det der, man vægter. Ja, og dit sidste spørgsmål, jeg må indrømme nummer 4 er forsvundet. Det sidste spørgsmål omkring eksamen, og om det styrer de studerende i forhold til den måde, som de nu er til stede på, det vil jeg tillade mig at sige, det kommer jeg ind på. Jeg vil sige lidt omkring et antologieksperiment, der har været på RUC. Det var et eksperiment, som blev sat i søen på arbejdslivsstudier på deres første kandidatmodul. Det går et par år tilbage, og jeg var sammen med to meget dygtige studerende, Thomas Aarup Larsen og Cecilia Saul, evaluator af projektet. I de fleste projektforløb på RUC, der er det den enkelte projektgruppe, der er sat i centrum. I det der projekt på arbejdslivsstudier, der skabte man nogle rammer, som gjorde, at man på en og samme tid satte flere projektgrupper i centrum, altså det vil sige, satte dem til at arbejde med et fælles projekt. Faktisk er det, der foregår på det der K1-modul på arbejdslivsstudier, det er hele årgangen, man starter op med et fælles projekt, og det projekt er så blevet døbt antologiprojektet. Den helt store udfordring for os på RUC, det siger jeg med henvisning til en frafaldsanalyse, som er lavet af Jens Peter Thomsen på et tidspunkt. Den har ligget, jeg ved ikke om den er der mere, den har ligget på RUCs hjemmeside. Og det alarmerende i den, det er, at den viser, at de studerende holder op til synligheden af de samme årsager, som de begynder. Og det bør sådan set give anledning til lidt mere end almindelig bekymring. Fordi når de starter på RUC, så er begrundelsen for deres studievalg meget ofte, at vi har en særlig form for pædagogik, som de gerne vil deltage i. Vi lavede en undersøgelse over i Uniped over de studerende årgang 11, om hvorfor de valgte RUC, og hovedbegrundelsen er det, de kalder gruppearbejde. At de så får et chok, når de møder projektarbejdsformen, er en anden historie. Men de har fanget, at der er en særlig arbejdsform på RUC, som de godt kan lide. De kan også godt lide, at de får lov til at udskyde deres studievalg, og der er flere andre komponenter i det også. Men når de så holder op, så siger de, at det er fordi, at de har fået nok af projektarbejde. Ifølge Jens Peter Thomsens undersøgelse. Og det vil jo så sige, at det er vi så nødt til at prøve at gøre noget ved. Man kan også godt forstå det lidt, fordi når de studerende er nået op på K1-modulet, så har de været igennem en 6-7 projekt. I hvert fald 6. Og så kan man jo godt blive lidt træt, hvis de projekter fra år til år kommer til at minde lidt for meget om hinanden. Ikke nødvendigvis i indhold, men i opbygning. Hvis det hele tiden er den samme struktur, man kører igennem et halvt år, en projektgruppe, en vejleder til eksamen, og så 6 gange, så kan man da godt blive træt. Og det var så det, man godt ville prøve at gøre noget ved i det her antologieksperiment, som man lavede, og som nu er en fast bestanddel på arbejdslivsstudier. Man gjorde det, at man lavede man havde en stor gruppe, og det var hele årgangen af studerende, jeg tror det var 55-56 stykker, det var dem, man i fællesskab ville arbejde med. Det gjorde man ved, at man lavede i store grupperne, der lavede man en klyngestruktur, hvor man i klyngen arbejdede med en fælles overskrift på hele storgruppen, og den fælles overskrift
var forandringer i arbejdslivet. Så lavede man en klynge, som så definerede sin rolle, sin del af arbejdet i forhold til den fælles overskrift. Man lavede altså en projekttitel inden for klyngen, men som relaterede sig til hele storegruppens fælles projekt. Man fik på den måde fire klynger, som havde forskellige intentioner og overskrifter, men som alligevel arbejdede under en fælles hat, og som jo altså kunne udveksle erfaringer. Men inden for klyngen, som så kom til at bestå af sådan et eller andet sted mellem 10-12 personer, der var fire af dem, der lavede man så forskellige casegrupper, som under klyngens tema arbejdede med forskellige tematikker, som nu var defineret som værende relevant. Det, de fik i opdrag, det var, at man inden for hver klynge, I godt følge det her, ikke også, skulle arbejde med en fælles antologi. Det vil sige, at man skulle skrive en bog, og den måtte maksimum fylde 200 sider. Den bog, antologi, den skulle have en fælles indledning. Den skulle have en række enkeltbidrag fra de enkelte casegrupper, og den skulle lave en perspektivering, som også var fælles, og der skulle være en refleksion over styrker og svagheder i den her antologi. Det lykkedes alle fire grupper at skrive en antologi, og så skulle man jo til eksamen. Der fandt man på en lidt smart form, synes jeg, fordi grundlaget for eksamen, det var selvfølgelig den skrevne antologi, men hver enkelt studerende, og den her gang, der havde man jo altså individuel eksamen, skal man lige tænke på, skulle skrive en synopsis på maksimum 2 sider, og den skulle afleveres 14 dage efter antologiafleveringen. Og den skulle så indeholde en kortfattet redegørelse for, hvad den studerende har været involveret i, og hvad hun har interesseret sig for. Og så skulle den fremdrage en række problemstillinger, som den studerende gerne ville diskutere og tage med sig som udgangspunkt for eksaminationen. Det, der også var karakteristisk, det var, at man behøvede ikke at tage udgangspunkt i sit eget bidrag. Hvis man synes, at der var nogle af de andres bidrag, der egentlig var mere interessante i forskellige aftapninger, det kunne være, at der var noget, man gerne ville diskutere, det kunne også være, at der var noget, man gerne ville forbedre, så kunne man godt tage udgangspunkt i det. Og den mundtlige eksamen, den blev så selvfølgelig taget med udgangspunkt i antologien, men den blev sporet af den her synopsis. Se, sådan et forsøg der, synes jeg egentlig, er en slags revitalisering af projektarbejdet. Jeg synes, det her giver projektarbejdet nogle nye vitaminer, som godt kunne være interessante, eller som var interessante for de studerende at arbejde med. Man fik en herlig vekselvirkning imellem specifik viden fra casegrupperne og generelt viden i klyngerne. Det udviklede sig nemlig sådan, at man stillede krav til vejlederne om, at de primært skulle bidrage med almene generelle betragtninger til klyngens arbejde. Så skulle de studerende sådan set nok tage sig af det, der foregik i casegrupperne. Det var lidt interessant. Der var meget fokus på vidensdeling. Det er nødvendigt, når man er så mange, der kommer til at arbejde sammen. Og de reflekterede også en hel masse over deres egen læreprocesser, både i forhold til midtvejsevaluering, men også i forhold til, at de skulle lave studieforløbsbeskrivelse. Der var 82% af de studerende, som syntes, det var en god idé. Jeg synes, det fornyer projektpædagogikken mellem nogle nye relationer mellem den enkelte studerende, den enkelte projektgruppe og så en hel årgang. Det er godt, hvis man kan etablere den slags forsøg. Der bliver eksperimenteret med eksamen. Det er selvfølgelig en udfordring for vejlederne. Det er noget, man løbende arbejder videre med i det her projekt, eller et projekt er det ikke længere i den form, som det nu engang har. Og i hvert fald var en af de anbefalinger, som de studerende kom med, den var efterfølgende, den var, at man skal arbejde meget mere med vejlederrollen i forhold til selve antologigruppen, og så projektgrupper i den relation. Så det var sådan en af de ting, der skal arbejdes videre med. Det har en masse positive effekter på miljøet, klyngestrukturen, giver de studerende et meget bedre kendskab til de medstuderende, fordi at man ikke kun sidder i en isoleret gruppe, men faktisk er forpligtet
på flere casegrupper, der skal producere noget sammen. Der var tilknytningen til RUC blev øget, de mødte op som aldrig før, og de flyttede ind, som man også så nogle gange tidligere på RUC. De boede på RUC de sidste 14 dage. Det var meget inkluderende på de studerende, der har direkte optag på kandidatuddannelsen, fordi de blev mødt af noget nyt, som de andre heller ikke havde prøvet før. Med de andre mener jeg dem, der har grundlæggende kendskab til RUC og har haft en lang læringsforløb på RUC. Der var en række metodeseminarer, Social Torsdag, som gav de studerende kendskab til de andre klynger. Og det var sådan, at man havde tænkt hele strukturen sammen. Det var ikke kun, at man arbejdede med projektet, men den kursusundervisning, der var koblet op til de studerende, var koblet op på projekterne også. Sådan at den selvfølgelig også handlede om forandringer i arbejdslivet på den ene eller den anden måde, og også havde metodiske aspekter, som kunne bruges mere eller mindre direkte af de enkelte casegrupper og projektgrupper blandt de studerende. Så kan man sige, at en udfordring er, hvordan man fagliggør det sociale. Det ved jeg da heller ikke, om man skal fagliggøre, men det var der nogle af de studerende, der synes var en rigtig god idé. Så havde jeg besluttet, at jeg vil sige bare en lille bitte smule om kompetencer. Og det var, fordi jeg troede, der var en masse studerende. Altså, jeg går lidt hurtigt hen over det. Men måske er det også noget, vi godt kan diskutere. I RUC-strategi 15, der står der, at de studerende skal opnå klart identificerbare og certificerbare kompetencer og udvikle sig fra at være projektdeltagere på bacheloruddannelsen til at være uddannet projektleder ved gennemført kandidatuddannelse. Det er lidt af et mål at sætte sig. Jeg har hugget nogle definitioner på noget af det her fra en fyr, der hedder Søren Kruse. Han er lektor på Danmarks Pædagogiske Universitet, Aarhus Universitet. Han siger, at kvalifikationer er besiddelse af viden. Han siger, at kompetencer er at besidde denne viden og kunne anvende denne viden. Kreativitet er at besidde denne viden, kunne anvende den og kunne omstille sig og være innovativ. Og læring kunne jo så være en sammenfatning af A, B, C og D. Eller C. En mulig definition på læring ud fra det der kunne være en proces, hvor den enkelte aktivt tilegner sig eller konstruerer viden sammen med andre. Så har man en enkelt definition, som man kan være enig eller uenig i, men man har dog en definition. Se, hvis nu man går ind i måden, som vi arbejder med, med viden, færdigheder og kompetencer, når nu man ser det lidt fra en studieleders synspunkt, så har man jo været mere eller mindre udleveret til at skulle skrive alt det her ind i studieordninger. Når man kigger på de forskellige studieordninger på RUC, så er de forbløffende ens på de her punkter. Det kan man begræde, eller man kan sige juhu. Men i hvert fald er det sådan, at viden i næsten alle studieordninger, og det her har jeg ikke hugget fra nogen specifik studieordning egentlig, jeg har hugget det fra en artikel, som vores institutleder har skrevet i det første nummer af tidsskriftet Spor, som vi udgiver i Uniped. Der siger man, at viden handler om forskningstraditioner, teorier, videnskabsteoretiske paradigmer, metoder, projektarbejdets metoder især, og projektets indlæring i og afhængighed af specifikke kontekst og rationaler osv. Det er lidt den måde, man definerer viden på, og den går ind i næsten alle studieordninger. Hvis man kigger på færdigheder, så består færdighederne i at kunne identificere og formulere komplicerede, enkle og tværfaglige problemstillinger. Man skal forholde sig kritisk til det, man skal kunne forholde sig metodologisk til det, man skal kunne planlægge, og man skal kunne gennemføre tværfaglige, deltagerstyrede studieprojekter. Og så en mundtlig og skriftlig formidling er heller ikke at forklare. Kompetencer, det består så i at kunne håndtere alt det her. Man skal kunne gå selvstændigt til værks, man skal kunne mestre gruppedynamiske processer, man skal være indstillet på kreativitet og innovativ idéudvikling og kvalificeret valg af studieretninger. Det er væsentlige kompetencer. Jeg har undervist sammen med en studerende på projektteknikkursus, som blev etableret for de nye studerende i 2012 efteråret 2012 på RUC.
det har en anden form i dag, men det var faktisk første gang, man begyndte at undervise de studerende egentlig, hvad er projektteknik. Det var sådan året for, hvad var det, 41 års jubilæet, der begyndte man at undervise de studerende i projektarbejde. Ja, men der sagde den her gode studerende, Thomas Aarup Larsen, noget om sine kompetencer. Og den vil jeg da godt lige nævne her. Han sagde, at han synes, han havde lært noget om, hvordan man tilegner sig viden, definerer og afgrænser problemer, strukturerer projekter inden for en tidsperiode og laver en videnskabelig undersøgelse af et genstandsfelt. Han synes godt, han kunne koordinere, styre og samarbejde med forskellige mennesker om et projekt. Han synes, han kunne formidle og kommunikere på tværs af afhængig af fagligheder og til mennesker med forskellige livs- og verdenssyn. Det er jo noget af det, der sker i projektarbejdet. At man ikke får sin vilje. At man meget tit er nødt til at ofre nogle af sine darlings på projektarbejdets alter. Så man lærer jo lidt at indrette sig efter andre på tværs af fagligheder og forskellige livs- og verdenssyn. Det er ikke helt tosset. Erfaring og indsigt i sine egne styrker og forser, som man løbende ønsker at forbedre. Det vil sige, man får altså også kritik af det, man går og laver. Det får man i sin midtvejsevaluering, men det får man også af sin vejleder løbende i den form, som man arbejder. Han stillede det så også op på den her måde, at men det var først noget, han kunne bagefter, altså når han sådan var færdig med sit projekt, og havde tænkt sig rigtig godt om. Han synes, han blev generalist og fleksibel og omstillingsdygtig, fordi at man arbejder tværfagligt. Han synes, han fik udbredt evne til at stille spørgsmål ved rationaler, ved rettigelse fra normer, gængse løsninger og svar som best practice. Det kom fra kritisk stillingtagen. Han synes, han kunne strukturere og koordinere. Det kom fra projektteknik, projektarbejde. Og han var god til at tilegne sig viden om et nyt emne, og det kom egentlig fra research. Det er meget godt at kunne sige det her, når man er studerende, og man er færdig med sine studier, og man skal ud og sælge sig selv. Så man skal nok træne en kende i det her, fordi det er ikke nok at kunne sige, at man er ret god til gruppearbejde. Men noget af det her, og lidt mere gerne, er vigtigt, og derfor bliver sådan noget som forløbsbeskrivelser, som jeg vil komme ind på lidt om lidt her i forbindelse med gruppeeksamen, måske centrale. Vi hører, om der er nogle spørgsmål til punkt 2. Mila? Ja, jeg tror, jeg har et, og det handler lidt om, jeg synes jo, det var rigtig fint at få præsenteret den der entomologiprojektet som sådan en alternativ vej til at lave projektarbejde på andre måder. Og det er der, yeah. Jeg kan huske det mange gange, at jeg også har hørt studenten fortælle, hvordan de var blevet vist mine trætte af projekter og sådan noget. Og jeg har også tit oplevet, hvordan RUG-projekter, altså selvom alle de her tanker om, at RUG-projekter skal jo være altså reflekteret, og de skal være kritiske og så videre, så kan de godt have en tendens til alligevel at ende med at blive en lille smule instrumentale. Ja. Altså, det ruske projekt kan faktisk næsten ligne sådan en opskrift nogle gange. Og jeg har også selv tit arbejdet med det med studerende, der kom til os, at få nedbrudt den der forestilling om, at et ruske projekt skal ligne den der indledning, metode, ja. Teori og så videre. Og det udfordrer det der projekt jo helt tydeligt, altså at få brudt op i den der. Men så rejser det i virkeligheden også det spørgsmål, som du også lidt kom med, Ernst, som, jamen, hvad er så underviseren eller vejlederens rolle i det, og hvordan kan man holde fast i sådan en måde at arbejde på, når man så også bliver mødt med moduliseringskrav og krav om, at alle kurser faktisk skal kunne udbydes i elementer af 5 CTS, ja. Det kræver også en særlig måde. Jeg kan godt forstå, at man begynder at arbejde med tanker om at lave hele kandidatuddannelser, så man ligesom måske kan tænke, okay, så behøver vi måske ikke at være så rigide på, hvordan de der elementer falder, så de studerende også kan nå dem over på det andet fag og så videre. Men især det der spørgsmål om, hvordan er vejlederens rolle? Altså, hvad er undervisernes? Jamen, vejlederens rolle var jo kompleks i virkeligheden, fordi at man både var, altså man kunne være vejleder tilknyttet en casegruppe. Ja.
Og hvis man var det, var man automatisk også vejleder på klyngen. Det vil jo altså sige, at man som vejleder var nødt til, og man fik ekstra timer som vejleder, man fik jo ikke bare det samme som man. Men, og der var også i udgangspunktet som forsøg, var der satte ekstra timer af. Men man havde som vejleder en forpligtelse på både at møde casegruppen og projektgruppen. Og dermed også nogle fællesmøder mellem de øvrige casegrupper og vejledere. Og det er svært. Det er meget svært som vejleder både at forholde sig til den konkrete casegruppe, den samlede projektgruppe, og ved Gud også nogle andre casegrupper derindenfor. Og produktet. Ja, og produktet. Jo, jo, fordi altså, selvfølgelig blev de jo også eksaminatorer. Og det var da et kæmpe arbejde at læse en antologi på 200 sider, og skulle have folk op, måske ikke engang inden for det, som de selv havde skrevet, men noget helt andet. Så det, men altså inden for antologiens rammer, ikke? Så det stillede en hel masse udfordringer. Og de fleste kritikpunkter fra de studerende kom jo også på, at den måde, som man kunne fungere på som vejleder i en casegruppe og en projektgruppe, selvfølgelig ikke var de samme. Og der var en tendens til, at det blev de samme. Og der var også en tendens til, at den måde, som man fik kritik på i sin casegruppe, den fungerede ikke, når man kom op og også skulle give kritik på de øvrige casegrupper. Så udfordringen for vejlederen var, og det var derfor kravet om en højere grad af generaliserende viden formidlet til altså de forskellige casegrupper, der var inden for projekt, inden for klyngen, at det ville man, så man gerne fra de studerende side, at det var det, vejlederen primært koncentrerede sig om. Det vil sige, hvis man som vejleder var i stand til at levere for eksempel spændende indspil til, hvordan man nu kunne arbejde med den og den problemstilling, ud fra nogle almen teoretiske, måske videnskabsteoretiske eller metodologiske betragtninger, så blev det lidt opgave, når man var fælles. Og der kan man så sige, styrken ved det, det vil jo så være, at der rent faktisk var mere end én vejleder, der kunne forpligte sig på det. Der var jo ofte tre casegrupper inden for hver klynge, så der var tre vejledere, der kunne tage sig af den slags. Kan du følge det? Ja, ja. Og det er noget af det, som man har arbejdet videre med, og som man diskuterer i vejledergruppen, ved jeg. Jeg følger det jo ikke så intenst mere, men det har man arbejdet med. Så det er enorme udfordringer til vejlederen. Men det er jo også spændende for vejlederen, fordi man får jo noget nyt at arbejde med. Og mange ved da synes, det er spændende. Ja, jeg vil så gå til gruppeeksamen. Der vil jeg starte med at sige, at jeg er godt nok glad for, at det er kommet tilbage. Og så vil jeg også sige, at I ved jo godt, når man bestiller et eller andet på nettet, eller man skal oplyse om sin alder, så har jeg det i hvert fald sådan, at jeg skal scrolle temmelig meget, inden jeg kommer ned til 1954. Det sætter sådan ens liv i perspektiv. Det gør det sådan set også, når man vender tilbage til gruppeeksamen, fordi den blev jo altså afskaffet i 2006, men jeg kan godt huske det, fordi jeg har haft masser af gruppeeksamener på RUC. Det er godt, den er kommet tilbage, fordi den sporer de studerende på en ny måde. Der er ingen tvivl om, at de studerende, de er i dag meget gode til at læse studieordninger. De er meget gode til at læse, hvilke mål man skal opfylde. Og hvis man opfylder alle de mål, så får man jo altså også en høj karakter. Så vi har fået installeret sådan en helt fradragsskala, hvor man ved at trække lidt fra, så får man ikke 12, så får man 10. Man belønner ikke længere kreativitet og fantasi, men man belønner noget andet. Men i hvert fald sporer de studerende sig ind efter det. Det har de altid gjort. Det gjorde de også dengang, det var en individuel eksamen. De gjorde det også dengang, at det var gruppeeksamen tidligere. Og de vil også komme til at gøre det efter når gruppeeksamen nu bliver indført igen. Så i den forstand er eksamen styrende for enormt meget af det, som de studerende laver. Selvom vi også synes, at der er enorme mange sociale dynamikker osv., men eksamen spiller for de studerende en fantastisk stor rolle. Den blev indført igen ved årsskiftet 12-13, bacheloruddannelsen første semester, og nu er den så på vej ind, hvis ikke den allerede er implementeret, langt de fleste steder på RUC. Baggrunden for det, og det som man også skriver på flere steder i RUC, sådan mere officielle dokumenter,
Det er en alignment mellem mål, arbejdsformer og prøveformer. Universitetet og alignment betyder, at de der ting skal hænge sammen. De skal flugte. Og det altså andet ville jo også være helt fuldstændig gak. Og sådan har det da nok også altid været. Men nu siger man det meget mere eksplicit, end man nogensinde har gjort. Universitetet betoner, at der skal være en nær sammenhæng mellem kompetencemål, arbejdsformer og prøveformer. Og gruppeprøven bliver så en integreret del af projektarbejdsformen på RUC og genindføres i alle RUCs projekter, bortset fra specialet. Specialet kan man stadigvæk aflevere individuelt. Man må også gerne aflevere det fælles, men det vil blive bedømt individuelt. Og det, at man gør det som til en integreret del af projektarbejdsformen, i det ligger der. Man kan ikke undslå sig. Som studerende kan man ikke lave et individuelt projekt med mindre. Man får studielederens godkendelse, og hvis det er nede på bachelorstudierne, så er det den fælles studieleder for det humanistiske bachelorrum. Og så skal man hen til Niels Møller. Altså, det er ikke muligt for de studerende at fravælge gruppeprøven til fordel for en individuel prøve. Det kan man ikke uden en særlig tilladelse. Det der constructive alignment, det kommer fra en uddannelsesteoretiker, der hedder John Biggs. Han mener, at de studerende konstruerer mening ud af, hvad de gør for at lære. Han er blevet kritiseret for en hel masse. Men det der med, at læringsmål, eksamen og undervisning skal hænge sammen, det er da meget godt at understrege. Og det er han blevet verdensberømt på at understrege. Det der er problemet. Han arbejder også med forskellige teorier omkring dybdelæring og sådan noget. Det vil ikke komme ind på her. Men det, der kan være problemet med John Biggs nogle gange, det synes jeg ikke, det er på RUC, men på andre universiteter vil man se nogle helt fantastiske udspecificeringer af læringsmål på et kursus af 14-dages varighed. Og man vil se en enorm differentiering i undervisning, som giver forskellige færdigheder, viden og kompetencer. Jo mere man differentierer alt det der, jo mere man beskriver det i sine studieordninger, jo mere foruddiskonterer man jo, hvad de studerende skal lære. Det er også i rigtig god tråd med hele den måde, som man efterhånden har fået opbygget universiteterne på, den måde, man eksaminerer på, den måde, man bedømmer på. Men der er ikke noget forkert i udgangspunktet i, at jeg synes, man skal arbejde helt bevidst med det, og få de her tre ting til at hænge sammen. Og derfor er jeg ret glad for, at gruppeeksamen er kommet tilbage, fordi det er en bedre eksamensform i forhold til den måde, som vi arbejder på RUC, i stedet for, at vi står og kører det ene projekt efter den anden, og så tager vi lige og eksaminerer den individuelt. Så i udgangspunktet og helt overordnet, så er det godt. Man kan stille den op sådan der også og sige, at selvfølgelig er der et formål og et mål med den måde, som de studerende arbejder på. Der er nogle temaer, noget indhold, der er en bedømmelse, og der er nogle metoder og organisering, vi bygger op omkring det, og det skulle gerne passe til de studerendes forudsætninger. Der skal være individuel bedømmelse i gruppeeksamen. Det understreges meget, meget kraftigt, og det kan man sige er jo udmærket for så vidt, men understregningen er jo med til i øvrigt at understrege den der individualisering, der foregår i vores samfund, hvor den enkelte bliver mere og mere central. Det bliver man også i forhold til en gruppeeksamen, fordi bedømmelsen er individuel. Men det er den altså. Hvad siger du? Ja. Men nu understreger man det altså 20 gange i modsætning til tidligere. Der gjorde man det kun 4-5 gange. Alle deltagere skal komme på banen i en indledende fælles præsentation ud fra selvvalgt eller bundne opgavespørgsmål. Sådan er det ofte bygget op i eksamen. Eksaminator har ansvaret for, at alle studerende får mulighed for at udtrykke sig og vise deres faglige niveau i forhold til bedømmelseskriterierne. De er jo beskrevet i studieordningen, eksamensordningen. Bedømmelseskriterierne, det er også den faglige, kan være den faglige interaktion, gruppedynamik mellem de studerende. Det står der nogle steder. Det står der ikke her på i vores institut. Men det kan jeg vende tilbage til. En vigtig gentagelse. Eksaminator skal sikre, at gruppearbejdet som sådan bliver prøvet. At hver enkelt studerende bliver eksamineret på en sådan måde,
at det sikres, at der foretages en individuel bedømmelse, og at den samlede eksamenstid tilpasses andelen antallet af studerende. Den største gruppe på RUC nu, mener jeg, er op på 8. Derefter skal der søges dispensation. De var mindre tidligere. Og det giver jo en ret lang eksaminationstid. Man er et godt stykke op over 2 timer, når man laver sådan en eksamen. Så det betyder selvfølgelig, at man er nødt til at forberede sådan en eksamen ret så grundigt, også sammen med de studerende. Sådan et par cowboy-tricks til selve eksamen. Det var mest tænkt til de studerende. Nu er der ikke så mange, men altså undgå at svare på andres vegne eller tage andres tid. Vær opmærksom på, at nogle spørgsmål formentlig er til gruppen, og andre spørgsmål til den enkelte. Det kunne så være en opfordring til vejlederen om, når man forbereder sig, egentlig både at forberede spørgsmål, der relaterer sig til den enkelte, men også spørgsmål, som kan danne et diskussionsforum i den samlede gruppe. Voteringen den foregår som bag lukkede døre. Bedømmelsen sker på baggrund af det der, det ved I godt. Og det er så individuel karaktergivning, der skal sikres. Hvis nu, at gruppedynamiske kompetencer indgår i bedømmelsen, det gør de for eksempel på HUM-BAC første semester, så skal det af studieordningen fremgå, hvilke materialer, der kan indgå i bedømmelsen over selve projektet. Og det kan være logbog. Det kan være, hvordan gruppemedlemmerne har bidraget forskelligt til projektet, køreregler osv. Der er en masse muligheder for det. Det kunne også være en studieforløbsbeskrivelse, som det hedder mange steder, som det også hedder her i instituttet. Men det, som man ikke gør ved studieforløbsbeskrivelsen, det er, at man tager den ikke med til eksamen her på stedet. Det kan man jo overveje, om det var en god idé. Ikke at eksaminere selve studieforløbsbeskrivelsen, men gør studieforløbsbeskrivelsen til at være en højere grad af refleksion over de læreprocesser, der er foregået mellem de studerende og vejledere, og så sådan set bruge det også, for det er jo en vældig central del af projektarbejdet. Men nu skal man passe på, fordi der er flere og flere ting, der bliver obligatoriske. Og det er ikke altid godt, at ting bliver obligatoriske. Nu er der nye bestemmelser på vej i forhold til eksamen og gennemførelsen af den, og det er på vej rundt i institutionerne i øjeblikket til og kommer til høring. En af de ting, som de studerende kan forvente fremover, det er, at de på forhånd er meldt til eksamen. Op til 30 EC til E-spring hver gang, de er på forhånd meldt til eksamen. Og man kan sådan set ikke melde fra. Hvis nu man dumper, så bliver man på forhånd meldt til den første prøvning derefter. Det vil man gøre obligatorisk, og det er selvfølgelig for at få folk hurtigere igennem. Men jo flere ting man gør obligatorisk, og jo mere differentieret gruppen af studerende på RUC bliver, og den bliver mere differentieret, fordi vi er et masseuniversitet, så skaber man givetvis samtidig med den måde at strukturere uddannelser på flere sociale skel på universiteterne. Der er nok nogen, der bedre klarer sig igennem en tilmeldingsproces, hvor man på forhånd er meldt til, og hvor man ikke kan melde fra. Og hvis man ikke er så smart lige den ene gang, så går man direkte til eksamen næste gang. Det er nogen, der bedre kan finde ud af end andre. Jo mere det der bliver obligatorisk, jo flere vil der også være, der skvatter ved siden af. Så man skal passe på med sin obligatoriskhed. Men derfor kunne man jo godt diskutere i instituttet her, om man vil arbejde på den der måde med studieforløbsbeskrivelse. Karakteren det er som det plejer at være. Karaktererne meddeles individuelt, men man må godt give det samlet til gruppen, hvis man synes, det er mere interessant. Der er ikke nogen, der gør over det, men det er ikke efter reglerne. Så har Arno for mange år siden været involveret i en undersøgelse over, hvad de studerende synes er svært ved gruppeeksamen. Hvad det er, de frygter mest. Og det er så hentet omkring 2004-5 i en undersøgelse, som blev lavet dengang. Og
Og det er for eksempel ikke at få sagt nok, få plads og rum til at snakke, ikke at kunne få ordet i de områder, man er stærk i. Og det var altså den gamle gruppeeksamen, det her. Man var bange for at få stillet et spørgsmål, man ikke kan svare på. Det tror jeg gælder alle eksamener. Men det gælder så også den her. Vekselvirkning mellem at få sagt noget og alligevel sørge for, at andre kommer til. Det tænkte man over dengang. Det skal man da også tænke over som studerende i dag. Der var flere ting, at alle fra gruppen får mulighed for at komme med nogle guldkorn fra projektet, så det ikke kun er én, der dominerer guldkornssamtalerne. Det kan man jo godt øve sig i, inden man går til eksamen. De fleste studerende har da klare fornemmelser af, hvor der er gjort store fund i det projekt, de er i gang med. De fleste projekter på RUC bliver der faktisk gjort fund i, og det er også noget af det, man diskuterer med sine vejledere. Så man må nok lige forsøge at få den fordelt bare en lille bitte smule. Man er bange for, at andre overtager styringen, og at ikke alle kommer til orde. Det kan være, at der er nogen, der er hurtigere og klarere i deres formulering, så er det også dem, der kommer til. Det kan man godt gå og frygte. Og man kan også være bange for, at nogen i gruppen underminerer det, man har sagt. Hvis nu man vil være rigtig ond. At der er nogen i gruppen, der taler så meget, at resten ikke får taletid. Andre i gruppen får sagt det, man gerne selv vil sige. Altså det her direkte udsagn, så der er en vis moment af gentagelse i det. At jeg ikke får vist alt det, jeg kan, hvis en mere aggressiv i gruppen kommer mere til orde. At få sagt noget, når man ikke er typen, der afbryder, og ens gruppemedlemmer er gode til at svare. Min egen usikkerhed skaber frygt for, at jeg vil gemme mig bag mine gruppemedlemmer og måske få en lavere karakter end dem. Ja, vi lavede den der undersøgelse over, hvorfor de studerende vælger RUC. Der havde de jo også mulighed for at levere, hvad skal man sige, kvalitative svar inden for en meget stor spørgeskemaundersøgelse. Og der var, jeg tror, der var mere end 100 siders individuelle sådan, kommentarer. Og dem har vi selvfølgelig gået igennem, og der kiggede vi meget efter, fordi der var også nogle spørgsmål, der gik på, hvad frygter du så mest ved RUC? Og der tænkte jeg, jeg tror, at der kommer en masse omkring, at man er bange for, at man ikke kommer nok frem i gruppen, og at gruppen egentlig kommer til at undertrykke ens egne behov og muligheder for at udtrykke sig, at komme til orde og få fremstillet sig selv som den helt unikke ener. Det var der sige og skrive to udsagn om. Så det er ikke sådan, at de studerende i udgangspunktet er utrolig bevidste om sig selv, deres egen væren og eksistens og projektarbejde. De er hamrende usikre. Og det giver jo så nogle andre udtryk, og i virkeligheden er det her mere et udsagn udtryk for, hvordan de har det med det, end en opskrivning af den enkeltes individualitet og betydning, som man kan se i en hel masse uddannelsesforskning og litteratur. Nervositeten for, at man kommer til at tage et spørgsmål på sig, man ikke kan svare på, grundet andres tavshed, og nervøs for, at folk afbryder hinanden. Ja, så er der flere andre problemstillinger. Det er jo sådan nogle opfordringer til at få diskuteret i gruppen blandt de studerende, hvordan man egentlig vil gå til den her eksamen. Man er faktisk også bekymret for der i 2004-5-6 stykker, at friløberen dækker sig ind i gruppen. Jeg synes, at det er en god idé, når man arbejder med de studerende, at man benytter det sidste vejledningsmøde til at dele en række erfaringer fra tidligere eksaminationer. Nu er der ikke så mange af dem, der har været til gruppeeksamen før, men det kan være, at vejlederen har, og så kunne man jo tale med vejlederen om det. Det er i hvert fald meget vigtigt, at man får taget eksamensdimensionen op på et af de sidste vejledningsmøder. Også for, at vejlederen kan redegøre for, hvilken rolle vejlederen normalt har, når man gennemfører en eksamen. Vi har alle sammen en hel masse vaner, som vi indøver, som vi praktiserer den ene gang efter den anden, og til sidst så tænker vi ikke mere over det.
Men det er meget vigtigt, at de vaner bliver italesat, sådan at de studerende kender dem lidt på forhånd. Det er jo ikke sådan, at man skal sidde og fodre de studerende med de spørgsmål, som man vil stille. Men man skal gøre rede for, hvordan man agerer som vejleder i en eksamenssituation. Det kan man godt gøre ved at sætte sig ned og tænke over, hvordan det har været tidligere, og så kan man diskutere det med de studerende. Det er også vigtigt, at man får diskuteret eksamensnervøsitet, og hvad man kan gøre for at etablere nogle trygge rammer omkring eksaminationen. En af de ting, som man i hvert fald som vejleder kan gøre og arbejde lidt bevidst med, det er at være med at stille store, forkromede videnskabsteoretiske spørgsmål i en sammenlignende perspektivering til de studerende ved det første spørgsmål. Stil et let spørgsmål. Især hvis de studerende er nervøse, medmindre I synes, det er interessant og jorde den fuldstændig. Afklare tvivlsspørgsmål og bedømmelsesgrundlag for den forestående eksamination. Så har vi nogle vejlederudsagn. Det er fra samme undersøgelse, som Arno har lavet. Hvordan vejleder de synes, at det nu kan gå galt. Altså det er, når censor eller vejleder kan det da også være. Men så er det sjældent, man har erkendt det. Men harponere, det vil sige, at man... Det bedste eksempel, jeg kan give, det fik jeg faktisk fra en af de kursister, vi har haft i vores adjunktuddannelse. Han havde tidligere studeret på Københavns Universitet, og det var naturvidenskab, og der blev holdt forelæsninger i et mega stort rum, og der var bullerne mørkt. Og forelæseren holdt jo sin forelæsning, men så havde han sådan en her. Og i det der mega mørke rum, så kunne han jo gøre sådan, og så har han lige et spørgsmål. Du svarer! Det er harponering. Jeg skal lige frem til, at jeg er åbenbart kommet til at gå tryk på den her. Hvis spørgsmålet opleves som irriterende, altså hvis man skal man da også passe på med som vejleder, fordi hvis man kommer til at stille et spørgsmål, og så man kan se på det, hold da kæft, det der lort, det gider vi da ikke svare på. Så er man jo ligesom stemplet som den, der har stillet spørgsmålet også. Så det kan godt give en helt forfærdelig eksamen. Der kan være nogle faglige uenigheder mellem censor og eksaminator. Det er ikke godt, og det er også derfor, at vi som regel vælger vores censorer med omhu. Det er i hvert fald klogt at gøre det. Jeg ved, der har været problemer med det nogle steder. Uafklaret rollefordeling mellem... Altså jeg mener, faglige uenigheder er jo gode i en videnskabelig sammenhæng. Men en eksamenssituation er ikke en videnskabelig sammenhæng, det er en eksamenssituation. Og der er faglige uenigheder ikke så godt, fordi man skal jo ikke sidde og diskutere forskellige faglige uenigheder hen overhovedet på en studerende til en eksamen. Uafklaret rollefordeling mellem censor, eksaminator og gruppen. Hvem gør hvad, hvornår og hvorfor? Det er noget af det, der også skal diskuteres, inden man går ind i rummet til eksamen. Og så har vejlederne også sagt, at tavse studerende, blandingen af meget tavse og meget talende studerende, kan faktisk skabe en rigtig dårlig eksamenssituation. Fordi der er nogen, der med det samme bliver, eller ret hurtigt, i sådan en situation vil komme til at føle sig marginaliseret. Og det er ikke så godt, fordi det er svært at komme på banen, hvis først man er ude på et sidespor. Så er der en, der hedder tunge gruppemedlemmer. Springer jeg over, men... Studerende med urealistiske forestillinger om egne evner, nervøsitet og dårligt forberedt eksaminator og censor. Hvad kendetegner sig en god eksamen? Det er engagerede diskussioner, hvor alle kommer næsten lige meget på banen, og man skal igennem projektets væsentlige dele, og samtidig kunne man også godt nå ud over projektet. Men det er vigtigt i dag, at man I koncentrerer sig om som eksaminator og kom igennem projektets væsentlige dele. Fordi man belønner ikke nødvendigvis det, der går ud over projektet. Og slet ikke, hvis det ikke er beskrevet i studieordningen. Og så den situation, hvor projektets helhed manifesterer sig.
det er rigtig godt. Og aha-oplevelser. Hvis der kommer sådan nogen i løbet af en eksamen, så er det godt. Det tror jeg. Ja, det kan jeg godt. Ja. Og de studerende er i centrum. Jeg har en historie at fortælle, der er en dialog og fælles modus. Og alle oplever, der er færdighed i forløbet og vurdering. Så det er sådan, det er en god eksamen. Ja. Tak for den gang. Og tak for opmærksomheden. Så var der spørgsmål. Der blev der lidt tid. Ja. Jeg vil spørge til der, hvor man har tunge studerende, eller hvor nogen taler meget, og andre taler lidt. Altså, er der så nogen viden om, hvad man så gør? Er der noget, man kan gøre særligt i den situation, hvis man har tunge gruppemedlemmer? Eller må man bare stå ud? Ja. Altså, jeg går ud fra, at nu er vi i en fase, hvor vi gerne må hjælpe hinanden, fordi at jeg kan jo ikke, men jeg vil sige, helt grundlæggende, så er forberedelsen af eksamen enormt vigtig, sammen med de studerende. De studerende skal virkelig have at vide, at nu flytter jeg mig fra at være jeres vejleder, hvor jeg har ageret på nogle ganske bestemte måder, til nu at blive eksaminator. Og der har jeg en helt anden kasket på. Så derfor er den rolle, som man påtager sig, når man går ind og eksaminator, en anden end den, når man er vejleder. Det skal stå helt klart i de studerendes bevidsthed. Det kan man forberede med dem. Men samtidig har man jo da haft dem i et langstrakt vejledningsforløb. Så man ved jo godt, om der er nogen, der er bedre til at formulere sig end andre. Og det må man jo så bede i første omgang gruppen selv om at få arbejdet med, sådan at der er ikke nogen nødvendig overensstemmelse mellem at sige en hel masse, og så være den skarpeste kniv i skuffen. Og det må man jo arbejde med de studerende omkring, og få de studerende på banen. Sørge for, at man får lavet en struktur til en gruppeeksamen, hvor de studerende, der normalt ikke siger så meget, faktisk også får mulighed for at komme på banen. Og der kan man godt også med sig selv arbejde lidt med de spørgsmål, man vil stille. Hvis det er vigtigt, at man i forhold til dem, der ikke siger ret meget, får stillet en række spørgsmål, hvor de øvrige også kan blande sig, kunne det være en overvejelse værd, men det er jo helt individuelt fra eksamen til eksamen, hvad man kan stille op, vil jeg sige. Det er ikke nemt. Og det er ikke nemt med nogen, som ikke har sagt noget i et langstrakt vejledningsforløb. Det skal de helst heller ikke have oplevet. Altså, sådan skulle situationen jo nødigt være, men man kan da sagtens komme ud for det. Det er svært, det er en vanskelig proces. Du er markeret, Arne. Jeg vil sige, jeg starter i vejledning, vil jeg også sige. Så det er jo noget med at organisere sin vejledning, sådan så at, og det er også selvfølgelig alene, men hvis du skal afspejle selve gruppen, samarbejde og samspil mellem vejleder og gruppe, hvis det skal føres over i eksamenssituationen, så skal den jo afspejle det, man plejer at gøre. Så derfor kan man gøre tunge medlemmer lettere ved at for eksempel sige, næste gang kunne jeg godt, du siger ikke så meget til vores møder, men hvad siger du til næste gang at fremlægge noget, gruppen har arbejdet med, eller måske noget, der er uddelegeret, og så tager vi en dialog og en refleksion på baggrunden det. Fordi det skaber også utryghed. Man bliver endnu tungere af at være tung i en gruppe, hvis ikke man vil inddrage. Fordi det skaber præstationsangst, for nogle steder kommer eksamensbevidsthed, fordi nu skal man op og agere på en anden måde, man ikke klarer at agere på. Altså, jeg tænker også, at sige på det som en dynamik i gruppen, så nogle af dem, der tager ud meget og fylder meget, eller ikke sige vejledningen, for ligesom sagt, at jeg skal høre nogle af de andre også, vi skal have flere perspektiv på det. Det synes jeg sådan set også, man skal gøre i selve eksaminationen. Det er en del af kravet. Og så giver man jo individuel karakter, så der vil det jo også blive sagt. Jeg er studievejleder, og jeg ikke underviser, men bare siger mig selv spørgsmål. Hvor meget bruger jeg metakommunikation i eksamen? Altså selv når jeg taler, så det er også undervejs, at nu vil jeg henvende nogle spørgsmål her i den her retning i gruppen, fordi de har hørt jer. Kan man gøre det? Eller, altså, ja. Det er det, jeg synes. Ja, det er det, du mener, ikke? Ja, altså man siger det ud direkte, så det er også ved at tale sig.
Altså det er også noget med nogle ting, at hvis man stiller nogle åbne og kritiske spørgsmål, og der så er en, der er hurtigt til at sige noget, så kan man jo så sige, okay, har jeg andre nogle bud på det, eller hvad kunne I sige for at supplere, eller kritisere, eller spiller med bolden. Jo. Jeg tænkte, i forlængelse af det, og i forlængelse af spørgsmålet om tunge studerende, der synes jeg, det er rigtig vigtigt, at man til gruppeeksamen jo, altså, der kan godt ske det til eksamen, at folk de siger noget røv. Og hvis det er individuel eksamen, så kan man jo prøve at høre dem lidt til, mener du virkelig det? Men til gruppeeksamen, der har man jo muligheden for netop at spørge, er der nogen af jer, der har et andet bud på, hvordan eller? Og det synes jeg altså, man, det er ret vigtigt at gøre, hvis man har nogen i gruppen, som ligesom får det til at køre lidt af spor. Ja. At man viser sensor, at okay, det er, bare, det er ikke dem alle sammen, der tænker det her. Det tror jeg også er centralt. Altså jeg har for mange år siden oplevet, det var da jeg gik på Idéhistorisk Institut, og den form vil jeg ikke anvende, men det er næste skridt, kan man sige. Hvis der er en, der siger noget konsekvent vrøvl hele tiden og uafbrudt, til en eksamen. Og det kan man godt komme ud for. Det har jeg været ude for en af mine medstuderende. Vi gik nemlig også til gruppeeksamen dengang. Det er ved med at vrøvle og sludre. Og på et tidspunkt, så greb sensor ind og sagde, ved du hvad, nu siger du stille i 5 minutter. Fordi nu vil jeg høre, hvad de andre siger. Det er den grove form, ikke? Den bedre form er selvfølgelig, at man er i stand til at brede en problemstilling ud, som ikke nødvendigvis er rigtig i udgangspunktet, til diskussion i gruppen. Og det er det, du siger jo. Og det synes jeg er en rigtig god. Så skaber det også, altså noget af det, der er vanskeligst til en gruppeeksamen, det er jo at få skabt den dynamik, der går på tværs mellem de enkelte medlemmer i gruppen. Det er en vanskelig balancegang, fordi det kan godt gå hen bare at blive til almindelig snak. Men det skal også handle om eksamen og den projektrapport, der ligger der. Man kan sagtens skabe en stemning af tryghed og alt muligt andet, og så kommer der ikke ret meget mere ud, end det, end det er skide hyggeligt. Men man skal jo altså også eksaminere. Så det er en fantastisk balancegang imellem den enkelte og de andre i gruppen at få etableret en egentlig diskussion og på, hvad jeg lige vil sige, videnskabelige præmisser. Jeg har et spørgsmål, og jeg forsøger at lytte kritisk, hvad du siger. Hvad du siger, kan underminere virkelig ekspansive projekt indholdsmæssige læringsprocesser. Og 2 ting, jeg kan se, og der har jeg et spørgsmål for dig. Den ene er, hvis der er en tvang at lave projektarbejde sammen med andre, fordi hvis det er subjekter, som skal tage en læringsproblem, så skal det være for den enkelt. Så, og det betyder i projektarbejde her på RUC, de forskellige medlemmer skal finde en fælles definitioner af læringsproblemer. Ja. Så, og jeg synes, det er en stor problem. Og nu har vi den tvang, de skal finde det. Ja. Nogle gange er det muligt. Så, hvorfor, så det tvang at lave projekter sammen, kan på den måde underminere en ekspansiv læringsproces. Jamen det tror jeg, det kan, altså, jeg har det sådan, at noget er tvang, andet er vilkår. Og det her er et vilkår. Altså det er ikke mig, der har fundet på, at de studerende skal i grupper og danne en gruppe og danne et projektarbejde. Det er ledelsen på RUC, der har insisteret på det. Og det kan godt være, at det danner nogle rammer for læring, som nogle gange eliminerer den enkeltes mulighed for at opsætte sine egne mål. Til gengæld tvinger det den eneste til at sætte sine mål op sammen med andre. Altså, det er et vilkår. Det er ikke noget, vi kan lave om på. Sådan lige her nu i hvert fald. Ja, men vi som RUC, så vi kunne lave det om. Og vi har udviklet det. Og vi har lært det mere svært i de sidste år at skrive projekter alene. Og der skal være begrundelser for det. Ja. Inden for indholdsmæssigt. Så det er... Så mit næste spørgsmål er, hvordan underminerer eksamen? Problemorienteret projektarbejde, der vil du måske også sige, at det er de rammer, vi har, vi ikke kan forvente. Men altså, jeg synes, man kan sige enormt meget om negativt om det masseuniversitet, vi har. Og det bliver mere og mere et masseuniversitet, og jeg er heller ikke glad for det. Jeg synes, at den humboldtske tradition er meget mere interessant og spændende, men jeg kan ikke gøre noget ved det.
andet end at jeg stadigvæk jeg fortsætter med at tænke ud fra den form, og så prøver jeg på at arbejde med det inden for de rammer, der er. Men når folk skal i grupper, jeg er ikke uenig med dig i, at det kan da skabe nogle forfærdelige ting for den enkelte. Så skal de nok finde et andet sted at læse. Jo. Til begge de spørgsmål, du rejser. Altså, jeg har jo læst her, så jeg har jo prøvet, hvordan det var, at skulle være i gruppe. Og jeg synes faktisk, at det, som RUP var ved at udvikle sig til, var sådan en degenerering af, hvad RUP bør være. Og jeg er meget normativ omkring, altså, jeg har nogle holdninger til, hvad jeg synes, RUP bør være, hvorfor jeg er her. Og jeg er rigtig glad for, at der er truffet den beslutning om, at nu skal man være i gruppe. Fordi at det var jo, vi kunne se det mere og mere efter, at gruppeeksamen var afskaffet, at de studerende mere og mere også valgte, at jeg skriver alene, og det var der alle mulige dårlige eller halvdårlige grunde til. Og det gør jo bare, at hele ideen med RUC, den forsvinder. Altså fordi det er faktisk meget begrænset, hvad man kan nå at lave et problemorienteret projektarbejde som enkelt person i løbet af de der par måneder, der er til rådighed. Og så bliver det sådan nogle mærkeligt amputerede projekter på 20 sider, hvor de ikke rigtig har nået så meget, og så kan de så få lov at gøre det alene. Det synes jeg er slet ikke det, der er meningen med at gå på RUC. Og hvis man ikke har lyst til at arbejde i grupper, så mener jeg også, at så er der jo mange andre universiteter, man kan læse på. Og så synes jeg, at det der med at skulle gå til gruppeeksamen, det er en nødvendig måde at organisere det på, hvis vi vil have, at folk vedblivende skal arbejde i grupper. Og det, jeg synes faktisk også, det er den eneste eksamensform, der giver mening. Altså, jeg har også haft mange grupper, det har du jo også haft mange enkelte eksamener på baggrund af gruppeprojekter, og det er jo dødssygt. Der kommer jo slet ikke det frugtbare ud af eksamen, som der jo kommer ud af de gode gruppeeksamener, nemlig at man faktisk lærer noget mere om, hvad er det for et projektforløb, man har været igennem, og hvad det resulterede i. Det synes jeg, de gode gruppeeksamener, dem synes jeg, der er mange af, de faktisk ender med, at hele gruppen har en ny forståelse af, hvad var det for et projektarbejde, vi lavede her, og hvorfor, hvad var det, der var værdifuldt i det. Det kan man kun, hvis man er til en fælles eksamen sammen, hvor man netop kan have den der diskussion, der kan opstå, som ikke bare er sådan en spørgsmålsvar med censor og eksaminator. Ja, det er Camilla. Jeg vil gerne tilføje noget faktisk, for jeg er fuldstændig enig med Jo, og jeg tænker i virkeligheden, at lige præcis det, at reindføre gruppeeksamen, betyder jo også rigtig, rigtig meget for de studerendes forberedelse i virkeligheden. Altså forberedelsen bliver faktisk en forberedelsen til eksamen, og eksamen bliver dermed også en del af det samlede projektarbejde. Jeg synes rigtig mange gange, jeg har oplevet studerende, der har afleveret projekter, så ser de ikke hinanden i en måned og går til eksamen og har sat sig ned og forberedt præcis det samme spørgsmål alle fem og går til eksamen i det og vil kun diskutere det der lille bitte hjørne af et projekt, og så ser man ikke, altså så kan man ikke komme særlig langt omkring. Hvorimod til en gruppeeksamen, der er de simpelthen nødvendigt, at de sætter sig ned og forbereder sig i fællesskab, og bliver enige om, hvilke aspekter er egentlig de væsentlige at komme omkring i det her samlede projektarbejde. Og forberede sig også på, hvordan vi kan interagere med hinanden undervejs, når man nu skal sidde der halvanden time, eller bare det nu kan være. Jeg tænkte faktisk, at nu kom du med alle de der udsagn fra Arnos undersøgelse, som handlede om de studerendes frustrationer eller nervøsitet osv. i forhold til, hvad der kan ske, når de skal til gruppeeksamen. Da vi i foråret havde nogle studerende ude og fortælle, også lidt som sådan en optag til, at de faktisk kunne få lov til at søge dispensation til at komme til gruppeeksamen i sommer, og det var der faktisk en del, der gjorde. Der var der nogle studerende, som var på basis især, og som kom og fortalte, hvordan det på den ene side jo selvfølgelig godt kunne have stedkommet den der nervøsitet i forvejen, men erfaringen var, at i virkeligheden så sker der det, at man, hvis man er den, der er lidt tilbageholdende, og den, der sådan lige skal nå at tænke sig om, så får man lige præcis den plads. Altså man får lige præcis de der par minutter mere til lige at nå at reflektere og altså at vente, inden man går på. Hvis man nu ikke lige er den der, der starter diskussionen hver gang, ikke, så giver det plads på en anden. Ernst. Okay. Ja. Jeg snakker forfærdeligt dansk, men jeg er ikke klar, hvad jeg siger.
Så mit problem er ikke gruppeeksamen. Mit problem er, at eksamen almindeligvis kan ødelægge ekspansive læringsprocesser. Og derfor er spørgsmålet, hvordan vi kan... Jeg synes, hvis man forstår det, kan man lære noget med gruppeeksamen. Og jeg synes, det kan have en betydning at tage mere indholdsmæssigt og forstå gruppeeksamen også som en ekspansiv læringsproces. Ja, ja. Så kan det være en strategi. Ja. Men tilbage til den ende med skrive projekter sammen i grupper eller alene. Jeg er enig. Det er en rigtig god idé at skrive projekter sammen med andre. Men jeg vil sige, det afgørende for, som hvad jeg ser på RUC, er det afgørende pædagogisk model, at studerende bestemmer selv om deres læringsproblemer. Så det er på næsten alle andre universiteter er det omvendt. Ja, ja. Og underviser bestemmer, hvad er din hvad er min undervisningsproblemer er dine læringsproblemer. Så det er omvendt. Okay, og så betyder det, hvis jeg og de enkelte studerende skal finde det problem, det læringsproblem, og så skal de definere det i sammenhæng. Ja. Så det er en stor udfordring. Jamen det er. Ja. Og hvor jeg tænker, tit undervurderer man det, hvor vigtigt det er, og det kan nogle gange ikke lyttes. Så synes jeg, at det kan det være meget problematisk, og der er en indholdsmæssig vej ud af det, og det kan forhindre læringsprocesser. Ja. Det er et spørgsmål, jeg har. Ja, det er, jeg tror sagtens, det kan forhindre læringsprocesser, men jeg tror, man kan arbejde ret bevidst med at italesætte læringsmål sammen med de studerende i en vejledningssituation fra dag 1 af. Det hænger sammen med, hvordan man arbejder med problemformulering og får fundet indholdet i en problemformulering. Men man er sagtens i stand til, eller man bør på et eller andet tidspunkt i sin vejlederkarriere være i stand til at arbejde med de studerende i forhold til, hvilke læringsmål, der indgår i et projektarbejde. Det vil så være forskelligt fra område til område, selvfølgelig. Og det er også være forskelligt, hvordan man gør det. Der er stor forskel på naturvidenskab og på humaniorer i den sammenhæng. Men jeg vil sige, at jeg er fuldstændig enig med dig i, at det er da rigtig godt, at gruppeeksamen er kommet tilbage, for det var dødssygt. Jeg har prøvet at sidde og eksaminere projektgrupper på en 6-7 stykker, og så eksaminere individuelt. Udover at man bliver så træt af at stille de samme spørgsmål, og det kommer man jo til på et eller andet tidspunkt i sådan et forløb, det er uudholdeligt. Og der er mange flere udfordringer i at være vejleder i en proces, der afsluttes med en gruppeeksamen. Og de krav, som gruppeeksamen egentlig stiller til den proces, man er i gang med som vejleder, end hvis det ikke følges op med en gruppeeksamen. Så det er helt enig i. Men det kræver, at man arbejder meget bevidst med det. Det gør det i det hele taget, hvis man arbejder på universiteter i dag, hvor indholdet jo altså skifter form i nogle dimensioner, som vi ikke har set før. Altså... Humboldt er død, og masseuniversitetet lever. Men det er et vilkår, som vi må diskutere, og som vi må arbejde under, når nu engang, at vi har valgt at være på et universitet. Og der er stadigvæk muligheder for at arbejde fornuftigt og godt. Tak for i dag. Ja, tak.